Vesten kan man ikke få at se. Det er dig. Og i dag så kunne jeg faktisk godt tænke mig at lige prikke jeres vokaler. Julia, du kan lige starte med at prikke dine vokaler. Kravene er blevet større. Meget større. Altså børnene skal nærmest kunne læse, når de forlader børnehaveklassen. Er der for mange? Ja, jamen, du må gerne tage en. Du må også gerne tage to. Når et barn skal lære to sprog samtidig, har både forældre og pædagoger en særlig opgave. Slåsser? Ja. Det er slåsser. What color is the car? Don't know. I denne film skal vi se eksempler på, hvordan forældre bedst muligt kan støtte barnets sproglige udvikling. Hvis man som forældre er opmærksom på at støtte sit barn i den sproglige udvikling, fra det bliver født af, så klarer barnet sig bedre i skolen. Så det er let at gætte, at det blæser. I dag starter alle børn i Danmark i skole det år, de fylder 6 år. Kjeld Silas går i børnehaveklasse. Hvor er det flot. Hans modersmål er engelsk. Han bor i Danmark, så han har to sprog. Når man kan mange ord i skolen, så kan man også løse opgaverne. Man kan forstå det, læreren siger, og man kan omsætte og følge op på de beskeder, som man får. Og så skal du have 5. Hvor mange mangler du? Prøv at se, vi prøver at tage det. Ja, præcis. I skolen forventes det, at alle børn kan forstå rigtig mange forskellige ord på dansk. Og de skal også selv kunne udtrykke sig. De skal kunne svare, når læreren spørger. Og vi kan starte med lige at læse. Hvem har mod på at tage de første 2 linjer? Kjeld Silas? Se. På. Den. Den. Lige. Det er også vigtigt, at når barnet starter i skolen, at det tør at bruge sproget. Er tryg ved at bruge sproget. Lille. Ø. Flot. Super flot. Se. Lærere, pædagoger og forældre har et fælles ansvar for, at børnene klarer sig rigtig godt i skolen. Og det gælder alle børn. Kjeld Silas har en lillebror, Niels Silas. Han er allerede godt i gang med at lære sprog, selvom han kun er 1 år. Og han lærer 2 sprog samtidig. Just stick up your jacket and your cap, because it's warm inside here, okay? Som forældre er det rigtig vigtigt, at man taler med sit barn på det sprog, som man kan bedst. Man må gerne tale med sit barn på modersmålet. Det handler om, det er at give sit barn rigtig mange ord. Godmorgen! Hej! Kan du se Nina? Nina venter på dig. Så de små, hej hej. God dag, mor. Så snart børnene starter i vuggestue, arbejder pædagoger med at støtte børnenes sproglige udvikling. De børn, der har brug for det, får ekstra opmærksomhed. Den måde, pædagogerne arbejder med sprogudvikling, kan også bruges af forældre derhjemme. Se, Kai sover i sin seng. Nu er Kai vågen. Se, der er Kai, og han er i sin seng. Ja, han er der. Ja, der. Når man taler med børnene om bogen, frem for kun at læse højt, bliver de aktive og lærer nye ord. Det er godt at læse den samme bog mange gange. Det er godt, jeg fandt dig. Kai er ikke under sengen. Ja, der er mor. Barnet vil rigtig gerne kommunikere. Det er rigtig vigtigt, at vi er bevidste om, at ord ikke bare kommer så af sig selv, men at vi som voksne er rollemodeller. Har du 2 igen? 1, 2. Så skal den være der. Og det er tæt på. Prøv igen. Vi skubber lidt til. Se! Så selvom barnet ikke kan tale, så har det stadig et sprog. Og det er det sprog, vi skal være opmærksom på. Vi skal være opmærksom på, hvad er det, barnet prøver på at fortælle os, og så sætte ord på det. Skal jeg skralden af? Ja, skralden skal væk. Så der kom bananen. I daginstitutioner gør pædagogerne hver dag deres for at stimulere børnenes sprog. Men det er ikke nok,
Forældrene skal også gøre en indsats. Er der for mange? Ja. Jamen, du må gerne tage en. Du må også gerne tage to. Erik kommer fra Trinidad, og der har Erik boet de første to år og lært engelsk. Familien er nu flyttet til Danmark, hvor hans far kommer fra, og Erik er begyndt at lære dansk. Godmorgen alle sammen. Ved I, hvad der skal ske i dag? Så skal. På stuen er der gang i en aktivitet, der støtter de mål, der er sat for barnets læring. Erik og andre børn har brug for at øve forholdsord, og de bruger kroppen, for læring må gerne være leg. Og så skal du gå over snoren der. Ja, flot. Op på tabuetten. Pædagogerne er meget bevidste om at fremme sprogudviklingen, og der er sprog alle vegne. Alt kan man som voksen sætte ord på. Og der er mulighed for samtaler i alle hverdagsaktiviteter. Fatima, du skal mærke med dine fingre. Så må du godt putte vand i. Jeg må ikke. Ja, du skal også mærke det. Om den er kold eller varm? Kold. Kold. Godt. Det er lige det, vi går efter. Kan du bære den nu, Erik? Mm. Ja. Den er lidt tung. Den er lidt for tung? Ja. Det hjælper jeg dig. Det er en særlig opgave at lære to sprog. Men det er også en gave at kunne flere sprog. Der er en kubaje. Sway. Åh, oh, nej, se! Spider-Man! Det er da Spider-Man! Ja. Se du det? Det er godt at sætte ord på det, barnet er optaget af. Fordi på den måde får barnet også selv ord og en forståelse for, hvad det er, de ting, det oplever. Og der er... Der er også Spider-Man. Der er også Spider-Man. Ja, og hvad var det, han havde her på? Der er forældrekop. Det er en edderkop. Man lærer et sprog ved at bruge det. Man lærer sprog ved, at man afprøver det. Har du set en edderkop? Og jeg er bare sådan. Hvorhenne? Ude i legepladsen. Nå, ude på legepladsen? Ja. Ja? Og her. Også her på gulvet? Ja. I børnehaven? Ja. Og man lærer sprog ved, at man har en tryghed og lyst til at ture tale. Der er en hans hånd, ja. Han har to. At der er tid til, at barnet kan svare. At man sørger for, at barnet også har taletid. Eller går død. Det er rigtig vigtigt, med, at vi har en tidlig indsats, sproglig indsats over for barnet. Fordi på den måde bliver barnet klædt på til verden senere hen. Altså, Erik vil jo rigtig gerne tale, og han siger også en hel masse ting. Erik really wants to talk, and he says a lot of things. Det er ikke kun henne i dagtilbudet, at der skal være en sproglig bevidsthed. Det er også sammen med mor og far. For barnet bevæger sig i mange forskellige verdener. Eriks forældre er her til samtale om, hvordan Eriks sprog udvikles bedst muligt. Op på stuen, der har vi haft noget om forholdsord. Så de har lavet sådan en form for sådan en pædagogerne forhandling. Har lavet en sprogvurdering, og de ved, at der blandt andet er behov for, at Erik øver forholdsord. En leg med forholdsord derhjemme anbefales. En anden ting, altså det der med, at man skulle forsøge at stille åbne spørgsmål. Et åbent spørgsmål, det er sådan, så... Så Erik kan svare noget mere end kun ja og nej. I stedet for at sige, har du leget i dag? Instead of saying, have you been playing today? Så spørger man, hvad har du leget i dag? You would ask, what have you been playing today? I found that it was really nice that they made time to speak with us one-on-one, and they're willing to share what they are thinking, and to also hear what we're thinking, so it really makes us feel like we're working as a team. The kindergarten is willing to really work with me and include me in the process. Det er sådan, at der er ord alle vejen. Det handler om, det er for at aktivere de ord i vores hverdag. Der er vandbutte. For tissemyre. Er der en myre? Ja. En tissemyre? Ja. Okay, hvor er den derovre? Ja. Kan du se, at den har noget i munden? Ja. For at børn skal klare sig rigtig godt i skolen,
så er det vigtigt, at man får skabt nogle gode vaner, hvor man er bevidst om at tale med sit barn og få sat ord på den verden, som barnet bevæger sig i. Hvad er det der? Hvad er det for nogle? De store gule der, hvad er det for nogle? Ligesom fjernsynet. Ligesom inde i fjernsynet? Hvad er det for nogle? Jeg er glad. Ekraner. Det er ekraner. Ja, de store, hva'? Ja. Dem bruger man, når man bygger store huse. Ja. De kan nemlig løfte rigtig tunge ting rigtig højt op i luften. Jeg går op der, og jeg må ikke falde ned. Ja, man må ikke falde ned, hvis man er deroppe. Det er også vigtigt, at man som forældre er bevidste om at tage barnet med ud og opleve nogle af de ting, som der er i det nære samfund omkring barnet. It was funny. Det handler om at få sat ord på den verden, som barnet bevæger sig i, men også, at man som forælder er bevidst om at tage nye steder hen og lære barnet nye ord. Come, Eric. Let's see if we can find someone to help us get some books for you. Hi. Hi. Can I help you? Well, this is Eric. Hi, and we speak English and some Danish. Yes. Okay. And we were wondering if you can help us maybe find some books that Eric might like. He likes Spider-Man. Mm-hmm. And he at læse og tale om bøger er en måde at lære nye ord. På biblioteket kan man gratis låne bøger på mange forskellige sprog. This one is with spiders. Is it cool, Eric? Do you like it? Come on, let's look inside. Oh, look at that. Why can't spiders get messages? No one likes them. Can you find a spider, Eric? There. A little smoothie one, yeah. A big one. It's here. Ooh, that's a big one. Yeah. Når vi skal lære et sprog, så lærer vi det ved at bruge ordene. Vi lærer ved at føle på tingene, for at vide, hvad er det, tingene hedder. What do you see? Two spiders. Two spiders? I see a lot of spiders. On the pillow? On the pillow. Yeah. Yeah. Og derfor er det rigtig vigtigt, at det er barnet, der gør sig nogle erfaringer, og ikke kun den voksne, der fortæller, hvad tingene hedder. What is this? It's a monkey. A monkey? And how do you say that in Danish? Abe. Abe? Did mommy say it right? Oh! I'll take home with that. You want to take this one home? Yeah. Okay, fine. Uh-oh. Hvad er det? Yeah! Jeg har noget til dig. Ja. Okay, vi kan bare gå ind. Okay. En kaj på. En kaj? Som han er rigtig glad for. Okay. Og det er faktisk en, vi læser for børnene, altså hver dag. I en måned træk. Det er rigtig vigtigt, at man som forældre er nysgerrig på de ting, som barnet oplever i vuggestuen, i børnehaven og i skolen. Hvad siger det her, min dreng? Så hvad har I lavet i dag? Du har lavet alt det her i skole i dag? Ja. Godt. Og nogle gange som, kan man komme i tvivl som forældre, og man kan have nogle spørgsmål. Og der kan man altid gå hen og spørge pædagogerne i børnehaven eller skolelæreren. Man kan gå hen og få råd og vejledning til, hvordan man kan støtte sin barns sproglige udvikling. Og det er vigtigt, at man spørger, for det er på den måde, at man hjælper sit barn. Nu er Kai og Lise væk. De er væk. Vi kan ikke finde dem. Hvor er de hen? Læreren har anbefalet, at forældrene arbejder med forforståelse. At forældre forbereder barnet ved at tale om de nye ord, der kommer i bogen. For at sikre, at barnet på forhånd kender de ord, der bruges i skolen. Vil du have TV her? Mhm. Hvad er det? Ja. Det er som fjernsyn. Vil I se en film i TV? Ligesom spørgsmål. Kan du se spørgsmåltegn her? Ved du hvad det er? Det er spørgsmåltegn. Hvis man som forælder er opmærksom på at støtte sit barn i den sproglige udvikling, fra det bliver født af, så klarer barnet sig bedre i skolen. Godt. Du er dygtig. Prøv lige at følge med her, for nu er det nu, I skal høre efter, ikke? Hvis I så sætter en streg herude i en farve ud for den ene fisk,
og en streg ud for den anden fisk i en anden farve. Hvad med det? Jo større ordforråd man har, jo nemmere bliver det at løse opgaver, og jo nemmere har man ved at, med at færdes i sociale sammenhænge. Sprog er mange ting. Sprog er ikke kun ord. Hvis man har et sprog, så er det også lettere at gøre sig forstået. Det er lettere at give udtryk for, hvad man har brug for. Det er også det at være i en leg og kunne fortælle, hvordan man synes, legen skal være. Og bygge en leg op, så sproget er vigtigt. Vi ved, at hvis man har et godt ordforråd, når man starter i skolen, så har man også en god chance for at få en god uddannelse senere hen. Så der er en sammenhæng imellem ordforråd og uddannelse.